Selam Çekiç, og jeg er nyvalgt folketingsmedlem for SF. Og jeg er kurder, er faktisk oprindeligt fra Nørrebro, flytter til og fra et par gange. Jeg vil bare lige starte med at sige tillykke til alle sammen med Kulturugen, og vil meget kort lige fortælle, hvilken betydning kultur har for et folk som kurderne, og hvorfor det er ekstremt vigtigt at værne om det kultur. Fordi det, der bærer et kultur, det er sproget. Sproget er alt afgørende for, om man kan kæmpe kampen, om man kan vinde kærligheden, om man kan få farverne til at strøde yderligere og få sunget de sange. Og derfor er der også en politisk interesse i at undertrykke sproget og ikke anerkende sproget. Jeg er faktisk dem, som ikke kan, der ikke kan herske det kurdiske sprog lige så meget, som jeg kan med det tyrkiske eller med det danske. Og det er jo selvfølgelig en politisk strategi i forhold til at få en kultur til at forsvinde. Og derfor er min opfordring jo, at det er meget vigtigt, at vi bærer sproget videre, fordi sproget er der, hvor vores kulturen lever. Fordi når man jeg sagde lige før, da man hørte Dawzuna før, og så tænkte jeg, så sagde jeg, at uanset hvor man er henne i verden, og hvor man sidder, og når man hører Dawzuna, så rører det ved noget. Altså, man sidder i sin landsby, man er med til de der bryllupper, man kan se alle de ting, der sker. Fordi musikken er også med til at fastholde. Jeg tror også, det er derfor, selvom kurderne er et folkeslag, som i den grad er blevet undertrykt, som har frataget deres rettigheder, som er blevet tortureret, har mistet rigtig mange kære under den her kamp, grund til kurderne stadigvæk bliver ved med at eksistere og være så stærke og holde fast, det er på grund af kulturen. Altså, når man har undertrykt det kurdiske folk, jamen, så har de malet de her fantastiske billeder. Så er det via penselstrøgene, at man har fået fortalt historien videre. Det har været via sangene, man har gjort oprør. Og det har været via kvindernes farverige kjoler, man har vist sin aggressivitet, man har vist den vrede, man har båret, eller vist den kærlighed, man har haft. Derfor vil jeg også sige, at det er meget vigtigt, at vi i fællesskab støtter den kurdiske kultur, at både økonomisk, men også ved at selv være med til at fastholde den, fortæller vores børn, hvilken betydning det har, den kurdiske kultur. Hvilken betydning har det at have kurdiske rødder. Derfor vil jeg gerne sige, at jeg håber, I får et rigtig godt uge.
прошла, цирай на мямути, Цавотя реки на двору ночи, Цавотя реки на جهان دژی و تمام زمان دلگل داره. یعنی کلتر چان چانتش دکی گلک مزنه. ایجاز بر وی هوای مرب آنکه دبینه. اگر آنکه ای بزنم فعلا بکل وی داری بنیرن. یعنی افتش دل وی داری راخستی. یعنی امکان بیش از هر چهار پرچه کردستانی نلبر هاتی راخستن. هر چهار پرچه کردستانی نلبر هاتی. باکور باشور روزلات روز آوا. یعنی دوند کاره دوی آدی ده ببینن. ایجاز افیا از هیویامن افکو وی افیا به دستپی کا یکیتیا خوردا دستپی کا یکیتیا خوردا اگر کو ام وکا گل هفدو نگرن به چاندا خو او به مزیکا خو خو نکن یک کس نکاره مه بک یک وقتی مه فکر یک وی سروکو او پارتی مجلس پمه ورن سپاس